Med det danske samfund, internationalt, over hele verden, er der folk, der fejrer 1. maj, og jeg har altid syntes, at det var godt, at vi har 1. maj. 1. maj er jo en helt speciel dag, hvor vi som socialdemokrater mødes om alt det, vi er fælles om. Lige nøjagtigt kampen for et bedre og mere lige samfund. Er nogen, der er mere fuld? Vi bygger op ad i sag efter sag, ungdom fra ærendes røde, ungdom fra bog og fabrik og i byen. Vi bygger fremtidens Danmark på godt og sej mod genyn. Altså begrebet, som betyder noget for alle os, der er her i lokalet, som bliver opbygget igennem 100 år. Det er også et stort engagement på vores arbejdsmarked, hvor fællesskabet simpelthen bare er ryggraden i både vores samfund og ikke mindst også vores arbejdsmarked. Så går vi optog fra 3F og ned i Bækparken, hvor vi har flyttet arrangement til i år. Helt op fra B3F? Ja. Og i Bækparken der er der underholdning for både børn og voksne, og så er der faglige taler i Bækparken. Så vi håber at se mange af jer senere på dagen også. I hvert fald er meget velkommen. Når jeg siger Horsens, så er det selvfølgelig ikke Horsens eneste, der har været på det her arrangement. Men vi er meget glade for, at vi i min arbejdsgruppe, som Hans også nævnte med fællesskab fungerer, har fået lov til at arrangere 1. maj her i Horsens. Fællesskab og samfund har fortsat en central rolle i dagligdagen for de fleste danskere. For selv om hverdagen kan se sådan noget rigtig individualiseret ud, stærk fokus på den enkelte succes og den enkelte score, for eksempel på Facebook, ja, så er flere nogensinde med på, at fællesskab er nødvendigt for at sikre solidariske løsninger. Og hvis jeg skulle glemme, så vil jeg gerne sige kæmpe tak til Fællesskab Fungerer og alle de medlemmer. Den har for det her fantastiske arrangement og en ny måde at lave 1. maj på. Jeg glæder mig til resten af dagen. Den 1. maj, det er den dag, hvor vi siden 1890 sammen har fejret resultaterne af vores sammenhold, solidaritet og fælles kamp. Jeg vil derfor, inden for mine 5 minutter, slutte med en opfordring til politikerne på Christiansborg. Lad os nu stoppe snakken om skattelettelsen og prioritere øget velfærd ude i kommunerne. Fortsat god 1. maj. Det er rart at se, at vi har fået skubbet lidt i hovedet. Vi er blevet bare på rekord i dag, hvis vi skal igennem. Og det er jo sådan, at sylt og dehydrering, det er en faglig aktivs værste fjende. Og pølsen og fagøl er jo 1. maj svar på julemand og ridsalermand. Så det er dejligt, vi kommer lidt i gang. I år er det sådan, at det er 100 år for 8 timers dagen. Og vi skal sikre et godt sikkerhedsnet og en god beskæftigelsesindsats. Så vi bevarer fleksibiliteten på vores arbejdsmarked. Og derfor er den danske model værd at kæmpe for, ikke kun på 1. maj, men for hele året. Fortsat god 1. maj. Det er 1. maj, en kampdag, en festdag, på alle mulige måder. Det er også en dag, hvor jeg synes, vi skal lige huske at træde sådan lige et skridt tilbage, og huske på, hvor vi kom fra.
Vi skal huske, hvorfor det er vigtigt at stå sammen. Og vi skal huske på fællesskab og solidaritet. Det er værdier, vi fortsat, og jeg understreger, fortsat skal gælde for. Ja. Jeg har det sidste par år været 1. maj repræsentant for Enhedslisten op i Aarhus, hvor jeg har siddet og været med til at lave 1. maj deroppe sammen med de andre partier og LO. Det synes jeg er en helt spændende og vigtig opgave, fordi det er faktisk en af de platforme, hvor man kan opleve, at partierne på venstrefløjen går sammen om at lave et projekt og nogle paroler. Så jeg vil gerne tage udgangspunkt i den danske sangskat og en af mine favoritsange i hvert fald, nemlig sangen om Jens Weidmann. Mange af jer kender den nok med Carl Nielsens velkomponerede melodi og Jeppe Aakjærs fine tekst. Så fortæller den jo historien om Jens Weidmann, en hårdt arbejdende olding, som der står i sangen, der for at jævne den vanskelige vej for os andre hugger vilde gnister af morgenbløde sten. Tak for det. Tak for invitationen. For lige tilføje, og det er rigtigt at stille op for folkebevægelsen. De sidste 22 år har jeg arbejdet for VTD og 3F. De sidste 12 år har jeg siddet i 3F's hovedbestyrelse. Jeg har brugt min kraft på at oplyse omkring EU's gørne og ladende og enorm indflydelse på vores lovgivning. Det gør jeg af flere forskellige årsager. For det første så er der det, jeg synes, der er en god ting i 1. maj. Det er, at det ikke kun noget, vi fejrer i Horsens. Det er ikke kun noget, vi fejrer i Danmark. Det er en international begivenhed, hvor vi et eller andet sted forsøger at udtrykke solidaritet til hinanden. Det vil vi ikke acceptere. Vi skal fortsætte vores forstærkede sammenhold i kampen om et samfund med plads til alle. Et samfund med kvalitet i velfærdstilbuddene. Et arbejdsmarked, vi kan holde til at være på. Og en mulighed for en værdig tilbagetrækning til pensionisttilværelsen, før vi er totalt nedsmeltet. Til hjernen og også lidt til maven rundt ved boderne. Så skal 1. maj i Horsens ikke være for politikere alene. Derfor vil I her i eftermiddag
ikke opleve partipolitik, medmindre I går rundt og besøger boderne. Partierne er her, og de ser frem til at komme til at snakke med jer, men det bliver altså ikke fra scenen. Scenen er forbeholdt de faglige og en række underholdende elementer. Den 1. maj skal være en fest, faglig festdag, også i tider, hvor der måske ikke er så meget at feste for. Velkommen til alle sammen, til deltagere, til talere, til aktivister, der står bag arrangementet, til teknikken. Ja, velkommen til et rigtig godt arrangement, også til pressen for øvrigt. De har kæmpet under vilkår, som ligger langt fra vores hverdag. Men det er kampe, som har betydet, at vi i dag har en løn, man kan leve af, og en arbejdstid, som giver os rum til andet end arbejde. Det helt centrale i den her kamp er, at alle skal have ret til et ordentligt liv. Så bliver det fuglesang for året. Og smutter du bare ind og spørger. De kan ikke sige nej, nej, for de stoler på dig. Men de kender sgu da ikke mig. Som kan give dem en rigtig god start på livet. Timer som en tørsø, en lukkast dag. Det er så, når solen den danser. En inciterende flamingo i min swimmingpool. Keep cool, det er altid været min motto. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.